Vi er Vine Vide Via, en kæmpe samling af både tutor og ex-tutor fra administrationsbacheloruddannelsen her i Aarhus. Vi håber på at kunne komme med på Common Ground Roskilde Festival 2024. Her er vores bidrag til den gode energi og fællesskabet på Common Ground. Vi er pisse gode til for eksempel sport. I begrænset mængde, men hey, det går nok. Noget vi til gengæld har øvet os rigtig meget på, det er stoledans. Desværre, Christina, den gik sgu ikke længere der, men hey, sådan går det. Selvfølgelig. Klima, bæredygtighed. Det ligger os meget tæt på hjertet. Her er en kæmpe demonstration af, hvordan vi vil være sikre på at holde vores område i Common Ground rent, clean, dejligt, ryddeligt. Perfekt. Det er fandme godt arbejde, det der, gutter. Festival klassiker, så skal altid være med. Ølbowling. Det er fandme stærkt arbejde, det der. Pissegodt. Det er det, vi bringer til festivalen. Det er det, vi bringer til energien. For vi er nemlig Vine Vide!